Inden vi går i gang med den her video, vil jeg lige hurtigt sige, ja, jeg ved godt, videoen er utrolig lang, og der er måske nogle af jer, der ikke gider rigtig at se det, og hvis I ikke har lyst til at se det, så er det fair nok. Det er egentlig bare ved kort forklare det, at i den her video, der kommer jeg så til, for det første at afrunde serien fuldstændig, I kommer til at se en hel masse, der mange, der spurgte efter sådan, om jeg kunne se topscore-listen, top-assist-listen, jeg kunne se, hvor meget mine spillere havde, altså groet i rating osv., så jeg kommer til at vise jer alle, altså fuldstændig alt, jeg kan af statistikker, fra hele sæsonen i den her episode her. Plus så kommer jeg så til at fortælle om den karrieremode, jeg har tænkt mig at lave i FIFA 17. Så hvis I har lyst til at høre mere om det, hvis I har lyst til at se det hele, så er I selvfølgelig velkommen til at se videoen. Det er ikke noget, jeg tvinger jer til. Det er ikke noget, I skal se for at ligesom forstå, hvad jeg tænker mig at gøre i FIFA 17. Men jer, der har spurgt mig meget om det, I er velkommen til at se den i hvert fald. Jeg ved godt, som sagt, den er lang. Men så altså ja, sit back, relax, som man siger. Tag en snack, snup en sodavand, sæt dig tilbage og nyd videoen. Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, velkommen til aller sidste episode. Det er altså episode 21 af Kongerne af Premier League. Og som vi kan se her på tabellen nede i højre hjørne, så er vi altså officielt mestre. Som vi også så i sidste episode, hvor vi altså vandt over Manchester City 2-0. Stensikkert egentlig, og sikrede Premier League titlen. Så, jeg ved godt at sidste episode sådan set var finalen, det kaldte jeg den også, og det var det jo sådan set også. Men jeg tænkte at jeg lige ville lave en sidste episode, bare for at afrunde serien osv. Og lige snakke med jer om sådan en ganske normal, hvad kan man sige, halv infovideo og så halv, hvad kan man sige, afslutning på serien. Fordi vi er selvfølgelig ikke færdige med hele sæsonen endnu, men jeg tænker at det vi gør det er, at vi har 4 kampe tilbage, og jeg tror vi simulerer i hvert fald 3 af dem. Der var en, der skrev ned i kommentarerne, at hvis, når man spiller 4 kamp værdigt, så ser man jo spillerne få deres medaljer på alt det der. Og jeg ved ikke, om det er nødvendigt, altså. Det kunne godt være. Det ser jeg på til den tid i hvert fald. Men i hvert fald 3 af kampene simulerer vi. Plus så vil jeg tage et kig på noget af topscore-listen. Jeg vil tage et kig på, hvad hedder det så? Jeg vil tage et kig på assists, top assister, alle de der ting, alle de der spændende ting, man kan kigge på i karrieren, når vi er færdige her med sæsonen. Så lad os få gjort det. Lad os lige få afsluttet sæsonen med det samme. Jeg tænker, at ja, vi stiller jo sådan set bare op med mere eller mindre reservehold. Så ja, lad os bare få sat holdet. Og således ser holdopstillingen ud mod Bournemouth. Emilia, Alves, Mjerske, Laporte, Barber, Kochowek, Eriksen, Loftus-Cheek, Pedro, Benzema og Jorginho. Og selvfølgelig bænken også med, det ligegyldigt med den. Og som vi kan se, så er det, ja, det er nærmest fuld, hvad hedder det, fuld reservehold. Så vi simulerer selvfølgelig bare Benzema allerede scoret. Den eneste grund til at have Benzema inde og ikke en anden angriber, fordi vi har mange angriber at vælge imellem. Grunden til at vi har Benzema inde, det er fordi at så kan han få topscorerprisen, som han jo lige nu ligger, eller lige nu før han faktisk, medmindre de to andre, men før der lå han i hvert fald lige med Naismith og den anden, som jeg ikke lige kan huske hvem var. Og lige nu ser det ud til at vi spiller 2-2 mod Bournemouth. Vinder vi, taber vi lige sidste minut. Vi spiller 2-2 mod Bournemouth. Fint. Pet op Benzema med målene. Det er faktisk helt i orden. Medmindre vi lige pludselig bliver fyret af en eller anden mærkelig grund, det vil være lidt mærkeligt, men så ja, og karantæne udløber selvfølgelig. Vi har fået Naldo tilbage, så han kan også komme ind lige at spille de sidste par kampe for os her. Så imens jeg sætter, eller simulerer hen mod kampen mod Spurs, shit, det vil jeg næsten gerne vinde. Jeg tror vi stiller en lidt hård holdopstilling mod dem. Ender så vil jeg gerne spille også, det er selvfølgelig fint. Grunden til, at hvad var det jeg skulle sige egentlig? Jo, jeg vil lige, imens jeg sidder og sætter holdopstilling her mod Spurs, lige snakke med jer om, hvad jeg synes. Eller ikke hvad jeg synes, men hvad jeg har tænkt mig at gøre, ja, med FIFA 17. Fordi der er mange af jer, rigtig mange af jer, der har skrevet til mig sådan, hey Kraus, laver du ikke, laver du ikke FIFA 17? Jeg tror vi spiller en backwards den her kamp her. Laver du ikke en FIFA 17 karriere og så videre? Og det er mega fedt at spørge om det faktisk, fordi at det, altså, det betyder jo at jeg kunne lide at se den her serie. Jeg vil gerne se en karriere igen i FIFA 17. Så jo, bare rolig, jeg laver en FIFA 17 karrieremål, og det lover jeg at gøre. Hvem det er med, jeg ved ikke om jeg vil afsløre den her episode, og jeg har en idé i hvert fald, jeg ved faktisk allerede godt hvem det skal være. Jeg vil dog ikke afsløre det med jer endnu, men det bliver ikke ligesom, hvad kan man sige, Kongerne af Premier League. Det bliver lidt anderledes måske. Det bliver det bliver ikke sådan at jeg vælger et tophold og så skal jeg bare vinde Premier League med dem i en sæson, ligesom det var her med Chelsea. Det bliver lidt anderledes. Jeg tager et lidt mindre hold, og så skal jeg på 3 sæsoner bygge dem op til at blive Premier League mestre. Og det vil jeg ikke bare gøre, bare sådan uden videre.
Jeg vil ikke bare bygge det her hold op, sådan mindre hold, bare på tre sæsoner. Det er meget svært at gøre. Det er så gengæld... Wow, kort til Barber, okay. Det jeg så gengæld vil gøre, det er, at jeg vil købe det. Jeg ved, jeg kan faktisk lige vise jer det lidt lige efter den her kamp her. Vi skipper den bare lige. Vi tabte den, når det spørges. Okay. Jeg vil lige vise jer, hvad det er, fordi at man kan faktisk købe noget i kataloget. Nu skal vi lige færdig. Yes. Og spiller karantæne. Barber fik rødt kort. Fint. Se, her i kataloget, der kan man altså købe til karriere det, der hedder finansiel virksomhedsovertagelse. Og det vil altså sige, at der kommer lidt ligesom da Chelsea blev overtaget af Abramovich, der kom en eller anden rig mand ind og spyttede en hel masse penge i klubben. Det samme med de der oliesheikere, der har overtaget City og PSG og alt det der og så videre. Det er sådan lidt det, jeg har tænkt mig at gøre med et lidt mindre hold, så jeg tænkte mig at spytte en hel masse penge i holdet og bare bygge et superhold derfra. Altså bare virkelig lave det ultimative stjernehold og så vinde Premier League med det hold. Så jeg håber, det er noget, I vil nyde i hvert fald. Jeg har ikke lyst til at sige nu, hvem det bliver med. Jeg ved godt, hvem det er. Og det er et spændende hold. Det er et hold med sådan virkelig spændende og gode talenter og spillere. Og sådan noget. Så bare roligt. Det bliver noget, der er værd at se i hvert fald. Så meget kan jeg love indtil videre i hvert fald. Og jeg håber virkelig, at I er hooked på ideen i hvert fald. For jeg synes, det kunne være mega awesome at lave. Jeg har aldrig lavet sådan en slags karrieremål før. Men det er sådan lidt, altså, ja, som sagt, spytter en helvedes masse penge ind i en lidt mindre Premier League-klub. Og så skal jeg bare bygge det ultimative kæmpe superhold. Og bare vinde alt, man overhovedet fucking kan med det hold. Så jeg håber i hvert fald, at I vil nyde det. Og ser frem til, at jeg kommer til at lave det. Det bliver selvfølgelig præcis det samme, ligesom jeg gør med, altså nu her i den her karrieremode. Jeg sidder og jeg kommer nok ikke til at spille på legendarisk der. Jeg skal lige lære FIFA 17, altså der bliver enten professionel eller verdensklasse, jeg starter på der. Og så bliver det mig, der sidder live commentary over kampen, fuldstændig som jeg gør nu. Og så er det bare, i stedet for at jeg skal vinde Premier League på én sæson, så skal jeg gøre det på tre sæsoner. Så ja, det var lidt om det i hvert fald. Jeg håber, I vil komme til at nyde det. Og indtil da, så vil jeg lige sætte den her holdopstilling mod Sunderland. Og således ser holdopstillingen altså ud. Majjournal, ham vi lejede fra, hvem end det var, Sandesien eller sådan noget. Har ikke fået en eneste kamp for os. Den eneste grund til, at vi lånte ham også dengang, det var egentlig bare for, at vi havde en tredje målmand. Så ja, jeg tænker, at vi lige så godt lade ham starte. Få en kamp i Chelsea-trøjen, og selvfølgelig. Og så videre selvfølgelig. Og så har vi altså Alves, Hector, Terry, Marcelo, Kochaviak, Oscar, Jai Touré, Pedro, Batshuayi og Kennedy inde på holdet. Så ja, lad os simulere. Woohoo, vi vinder 2-1 over Sunderland. Batshuayi og Oscar med målene. Og Lacazette, Eriksen over sig kommer sådan og fik lidt ekstra spilletid. Så det er fint at se, at vi rent faktisk kan vinde kampen, når vi simulerer os. Woohoo. Og så er det altså ved at være sidste kamp nu. Barber er også tilbage. Og vi simulerer altså lige indtil den kamp. Og jeg tænker sådan lidt. Skal jeg spille den, eller skal jeg ikke spille den? Jeg har sådan lidt. Der er sikkert nogen af jer, der bliver lidt skuffet over, at jeg ikke gør det. Og det er jeg ked af. Men jeg spiller altså ikke kampen. Fordi jeg har det sådan lidt. Det er lidt irrelevant lige nu. Og okay, fuck it. Jeg spiller kampen. Jeg kan ikke lade være. Lad os gøre det. Lad os gøre det. Og således ser den sidste holdopstilling altså ud i den her karrieremode. Benzema, Jorginho og Willian op foran. Benzema, fordi at jeg gerne vil have, at han får den topscorer-titel, som han fortjener. Eriksen, Loftus-Cheek, Kucherovic på midtbanen, Barber, Naldo, Terry, Alves i forsvaret, og selvfølgelig Begovic på mål, som altid. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med allersidste kamp i den her serie overhovedet. Okay, fedt. Kampen bliver så stoppet efter hvad, 2 minutter eller sådan noget. Loftus-Cheek er ude med skade. Fantastisk afslutning på serien jo. Nå, så tænker jeg, at jeg vil gerne stille op i en anden holdopstilling så faktisk. Så tænker jeg, at vi tager en 4-1-2-1-2. Så har vi Willian der, Jorginho der, og så skifter vi Loftus-Cheek ud med Gabriel Jesus. Sådan der. Så er det Benzema med bolden. Det er fint driblet af Benzema. Kommer næsten igennem, Christian Eriksen har den. Ved ud til Willian på kanten. Dribler ind i banen. Skal Willian gøre det? Skal Willian komme os for? Sæt os for! Jeg mumlede fuldstændig i ordene, men det kan så også være ligegyldigt. Vi brændte den der chance der.
Damn, egentlig vildt nok taget af keeperen, hvem end det er. Jeg kan ikke lige se det, men godt taget. 0-0 ved halvlejen, og vi burde have været foran. Lad os være ærlige. Har de jo haft et skud på mål, Leicester? Nope, det har de ikke. Selvfølgelig boldbesiddelse, den har de jo altid. Men halvlej, og jeg tænker, skal vi lave en udskiftning? Måske sætte Hector. Ja, Hector, han kan lige skal få lidt spilletid i stedet for. I stedet for Naldo. Lad os gøre det sådan. Vi tror på de her to her også. Lacazette, skulle man smide ham ind? Eller skulle man smide Sarne, så får jeg jo senior. Vi venter lidt med den. Lægger den af til Jesus. Dribler ind i banen. Fin bold til Christian Eriksen. Ligger til Benzema. Benzema gør det til 1-0 til os. Ja tak, kom så. Jeg ved ikke, hvor langt han er bagved, men jeg tror, han var et mål bagved Vardy eller sådan noget. Indtil videre i hvert fald. Jeg vil så gerne have den topscorer til Benzema. Fint nok, det er Eriksen. Jeg ved godt, det er klam, sweaty, bla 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 og så videre, men jeg vil have den med Benzema. Godt spillet også. 1-0. Sådan der. Godt spillet Christian Eriksen med bolden. Videre til Benzema. I dybden, Benzema. Der skal være mål. Der skal være... Hvorfor havde jeg bare på fornemmelsen ville brænde? Men faktisk, det var Jesus, der scorede. Så jeg kan leve med det, fordi jeg vil så gerne have ham her til og score det mål, fordi han har fortjent det virkelig. Han har gjort det godt de gange, han har haft chancen, og endelig får den her. Lidt ærgerligt, at de præmisser, han får det på, fordi at Benzema, han skulle have haft. Jeg vidste, lige snart jeg løb ind... nu skal jeg til min popfil også. Lige så snart, at Benzema løb ind mod målmanden, så vidste jeg bare, at vi ville brænde den chance der. Men fint nok, Gabriel får målet, og det er faktisk helt, det har det helt fint med. Sådan er det godt taklet af Jesus egentlig. Så er vi afsted. Benzema. Skal det være 3-0? Kom on, Benzema. Så skal den være der nu også. Benzema, en mod en med målmanden, gør det til 3-0. Benzema, han gør det. Og hvis Vardy ikke har scoret i den her kamp her, eller i den kamp, de spiller... Nej, jeg skulle lige sige, vi spiller jo mod Vardy, men det gør vi ikke. Han har skiftet til Stoke, og jeg ved ikke, hvad kampen står der. Men lige nu, så har Benzema faktisk overhældt Vardy på topscorelisten. Der kan selvfølgelig også være en... Det kan ske, at der er en, der har scoret 20 mål, som lige nu er topscorer, men... Det tror jeg ikke. 3-0 til os. Og efterfølgende tænker jeg også lige, at vi kan lave en hurtig udskiftning. Jeg vil give Lacazette lidt spilletid også. Så vi skifter ham ind i stedet for. Jeg ved det ikke rigtigt. Jesus, han har bare ikke, han har ikke fået hele kampen rigtigt. Jeg tænker, vi skifter ham ind i stedet for William. Lad os gøre det sådan. Spiller en fin rundt her, Leicester. Wow, det er faktisk utrolig godt spillet. Tror jeg straffespark. Ja, straffespark til dem. Rigtig, rigtig klumme, så laver også, men åh, det er Hector, der gør det. Ah, den er lort. Please ikke se ham for rødt. Ah, det gør den heller ikke fint. Ah, det er dumt lader også. Måske kan vi redde den. Jeg tror, det er en af de første straffespark, der nogensinde vi har begået i den her kamp her, eller i den her serie, og vi er faktisk også tæt på at tage den. Leicester scorer godt nok. Riyad Mahrez med målet. Mahrez med målet. Men... Okay, vi fører 3-1. Hurtigt nu. Stadigvæk. Lidt ærligt, vi ikke holder clean sheetet, men sådan er det. Ja. Jeg kan godt leve med det. Så er der en Christian Eriksen frem til Benzema. Finder Gabriel Jesus. Gabriel Jesus er helt fri. En mod en. Skal vi lægge den af til Benzema? Det prøvede vi i hvert fald på. Det prøvede vi på. Det var en meget, meget mærkelig aflevering. Vi fik desværre ikke målet. Okay, vi har lidt tid nu måske. Kan vi nå det? Så skal vi i hvert fald have fat i bolden nu. Hvis det er. Godt lavet den. Jeg ved faktisk. Skal det være en sidste chance? Finder Christian Eriksen frem til Jorginho. Gabriel Jesus er helt fri nu. Nu har vi chancen. Eller hvad? Eller skal vi bare score med Gabriel Jesus? Det kan vi da også bare gøre. 4-1 til os. Jesus op Benzema med 2 mål værre. Det er jo klasse. Det er jo så perfekt, som det overhovedet kan være. Og Jesus i sin sidste kamp også, vi havde kun lånt ham fra Palmeiras. Og det er altså fint at se, at han også lige får et par mål i Chelsea-trøjen. Det har han fortjent i hvert fald. Kunne også lagt ned til Jorginho, men okay, fint nok. 4-1 til os. Og kampen bliver vel mere eller mindre flørt i dag nu, I guess. Eller flere, nej, jeg skulle sige, kunne vi nå flere chancer, det kunne vi så ikke. 4-1, og vi vinder altså Premier League titlen, og vi kan se julescenen her, som der var en, der også nævnte i kommentarerne. Vi kan altså se medaljeoverrækkelsen. Spillerne lå på banen, vi er alle sammen super glade. John Terry, jeg er lige kommet i tanke om, at han faktisk ikke havde kaptajnarmbåndet på, eller altså... Hvad kalder man det overhovedet? Kaptajnbåndet? Whatever man kalder det. Men okay. Jeg ville selvfølgelig gerne have haft ham til at have det på normalt, fordi han er jo
kaptajn, der har han været hele tiden, men jeg er sikker på, at han klarer den. Lad os bare være enige. Fedt at se julesætterne der, og her får vi altså overrækt trofæet også. Vi kan se her, Kochaovic, ja, det er så, ja, lidt en skam, det ikke er Terry, der skal løfte, men som sagt. Jeg kunne ikke være med alligevel. Alle sammen går op og giver hånd til, hvem end. Er det mig? Er det træneren, der skal forestille der? Det ved jeg ikke. Vi er i hvert fald mega tyk. Der løfter vi trofæet, Kochaovic, og vi jubler altså sammen med vores fans på hjemmebane. Vinder 4 af de sidste kampe. Vi vinder i stor stil. Aller sidste kamp, og vi er altså Premier League mester 15-16. Det mål, vi har sat med den her sæson, med den her serie. Og så vinder vi altså. Vi er klar. Vi opfylder målet. Og kraven, eller hvad kan man sige, opfylder forventningerne, vi havde til serien. Og vi kan se der, ja, løber hele vejen rundt ned til fansene, jubler osv. Kameramændene filmer. Ja, I kan jo se det her, altså det er fantastisk. Det er godt at se i hvert fald. Og vi danser og danser, bla bla. Jeg ved ikke, om jeg kan springe derover nu, men jeg skal se. Eller... Nej, der bliver taget et holdfoto der. Ned og jubler med fansene, som sagt. Ja, jeg ved ikke, hvad sker der? Der sker ikke så meget. Videre til billedet og så videre. Skal vi ikke bare, ja, lad os bare springe derover. Jeg ved godt, det er måske, nej, det ved jeg ikke, om det var spændende at sidde og se, men i hvert fald godt lige at få et hurtigt syn af det. 4 vinder vi altså Benzema og Gabriel Jesus med 2 hver. Og lad os håbe, lad os se, hvor er Stoke henne. De tabte 2-1 til West Ham. Så hvis Vardy ikke har scoret det mål, så burde Benzema afslutte som topscorer. Lad os tage et kig. Damn, det var Vardy, der scorede målet. Men vi slutter faktisk som nummer 1 på topscorer. Jeg ved ikke, om det er fordi... Jeg ved ikke faktisk ikke, hvordan det fungerer. Men det er fint nok. I det mindste taber vi den ikke. 16 mål, det er faktisk ikke særlig mange i en Premier League-sæson. Men fint. Og vi kan altså se det her. Premierpenge fra turneringen. Ja, Loftus Cheek skadet i 4 uger. Au, den tør jeg ikke for god ud. 25 millioner får vi for at vinde Premier League-titlen. Og ja, vi kan jo sådan set bare transfer færdig. Jeg ved ikke, om der er noget, vi lige skal... Jo, vi kan jo lige få kigget på de forskellige ting, inden at vi afslutter sæsonen, som sker her den 31. Eller hvad? Det ved jeg ikke. Nå. Anyways. Lad os tage et kig på nogle af statistikkerne. Vi kan altså se det her. Topscorer Benzema med 16 mål. Jeg ved ikke, om vi har andre på listen overhovedet. Vi har jeg er Touré med 7. Han bombede virkelig også bare målene i starten. Jeg kan tydeligt huske det. Jeg tror, det var mod City. Han scorede 2 mål eller sådan noget. Lige efter vi havde hentet ham. Fuldstændig vanvittigt egentlig. Benzema med 6 assist også ligger altså på en del 8. plads. Kun 3 assist fra topscorerlisten også. Ikke dårligt. Eriksen med 5 også. Jeg er Touré med 4. Og det er så det. Hvad har vi ellers? Renbuer. Den tror jeg ikke, at vi kan være med på. Nej, Spurs har 15. Fuck, hvor er det egentlig vildt, mand. Næsten halvdelen af deres kampe har de holdt rent bur. Også med kun 8. Det er vel fint, I guess, men kunne have været bedre. Vi bliver slået af Newcastle. Okay. Gul kort. Det har jeg ikke så meget med, at vi slet ikke ligger på listen. Så er ikke så meget imod i hvert fald. Det er fint. Hvad har vi ellers? Røde kort. Der har vi godt nok bare papper med 2 røde kort. What the hell? Den er altså ikke god. Hvad har vi ellers på? Der er nogen, der har fået 3 røde kort. Shit, mand. Nå. Resten, jeg ved ikke. Altså, vi kan jo ikke rigtig tjekke i andre. Fordi at... Vi var ikke rigtig med i så mange andre turneringer. Champions League. Vi kan i hvert fald tjekke, hvem der fik flest mål. Hvem der blev topscorer i Champions League. Det var altså Suarez med 7. Aguero med 6. Og Dybala med 6. De 3 ligger øverst. Assist. 2 fra Bayern. Både Ribéry og Pogba med 7 og 5. Holy shit. Også mig, der holdt flest rent bur endda. Det er 8 rent bur i Champions League. Det er eddermame godt klaret. Europa League blev det altså Berlitz. Ja, det er heller ikke så spændende at sidde og kigge på. Reus med 7 mål. Okay, lidt spændende der. Castro med flest assists også med 6. Og Fermann holdt hele 6 rent bur også. Ikke dårligt. Andre vi kan kigge på? Nej, det var... Hvad vi lige kunne kigge på, det var en dag efterspurgt, at jeg kiggede på det. Spurgte om jeg kunne gøre det i hvert fald. Så ja, selvfølgelig kunne jeg jo det. Hvorfor ikke, tænkte jeg altså. Jeg tænkte, det kunne være sjovt at kigge på. Ellers noget, vi kan se. Chelsea, hvad kan vi se? Ah, okay. Ja, det er faktisk, vi kan se, hvem der har scoret flest... eller hvem der har spillet flest kampe. Daniel Alves. 37 kampe. Han har spillet 37 for os i Premier League.
Hvor vanvittigt er det ikke? Han har misset én kamp for os. Fuldstændig, han har så også eneste højreback, men altså vildt, at han har spillet så mange kampe alligevel. Jotari med 34, Eriksen med 31, Jai Touré med 31, ham har vi eddermame også haft inden mange gange. Egentlig vildt nok, hvor mange gange vi har haft Eriksen inden, når man tænker over, hvor meget vi begyndte at bruge Eriksen til sidst, eller hvad hedder det, Oscar til sidst. Ellers, Mais Nolte fik en enkelt kamp, det samme med Amelia. Hector fik hele 9 kampe, det er faktisk, altså det er alligevel godt klart, at vi har givet meget spilletid til vores unge spillere. Mjerska fik 12, Kennedy fik 15, det synes jeg er fedt at se i hvert fald, at hvor mange kampe vores unge spillere egentlig har fået. Mål scoret, Benzema ved 16, Hector Torres 7, Oscar 6. Det er altså også godt klart, han begyndte også virkelig bare på den vildeste målform til sidst. Lacazette, Batshuayi og Jesus fik scoret 2 hver, og også hentede dem alle sammen ind til januar selvfølgelig, så det er fair nok. Hvad det her? Assist, Eriksen med 5, jeg tror med 4 osv. Ja, bla bla bla, det er fint, det er ikke så spændende at kigge på. Rent bur, gætter jeg på det her. Tjerno er faktisk den, der holdt flest rent bur. Det siger også bare lidt om det, altså når man har ham inden, så virker det altså bare, så kører det bare som det skal. Karim Benzema har det højeste gennemsnit sammen med Begovic for os også. Ikke dårligt, jeg ved ikke om der er andet vi kan kigge på. Jeg tænker vi kan tage holdrapporten. Det kunne faktisk være sjovt. Jeg ved ikke, hvor den er henne. Ja. Den er her. Hold rapporten. Der kan vi se, hvor meget vores spillere har steget og så videre. Lad os tage den. Lad os tage slap med målmændene her. Majsonal var steget med... Hvorfor kan jeg ikke se det nu? Der stod lige for, hvor meget den var steget. Nå. Okay, det går bare væk, når man trykker på dem. Majsonal er steget med 1. Emilia er ikke steget med noget, sammen med Begovic. Collins heller ikke. Ikke hvad jeg kunne se i hvert fald. Der er en alvis steget med 1, tror jeg, var der stod. Ejna er steget med 3 styks. Det er altså alligevel... Det er en del. Hector er steget med 2, tror jeg, der stod. Terry er faldet med 1, selvfølgelig klart. Han er meget gammel. Mads Mjerske er steget med hele 4. Jeg ved godt, det er sent at sige. I er nok ikke tænkt at spille mere karrieremål i FIFA 16, men... Måske i FIFA 17 kan han anbefales Mjerske. Han gør i hvert fald rigtig godt for os, de kampe, han spillede. Lad os se, hvor mange renbuer var det egentlig. Okay, vi holdt faktisk kun 3 renbuer ud af de 12 kampe, han spillede for os. Men kan vi vide, om det er fordi, at de ikke tæller... Ja, der er måske nogle gange, hvor jeg skifter ham ind, hvor vi har lukket mål ind eller sådan noget. Så tror jeg ikke, den tæller, faktisk. Ja, I ved, hvad jeg mener. Den er også taget med en enkelt, samme Laporte også. Nu må jeg lige spille ved... Har vi lånt ham? Han har været Chelsea-spiller. Jeg kan ikke engang huske, at jeg lånte ham ud. Christian er steget med 2. Lånet til Gladbach selvfølgelig. Det var han, da vi startede karrieren. Der mange, jeg egentlig ikke kan huske. Også bare, så de er steget med 3 alle sammen dem her. Det er selvfølgelig fantastisk at se. Marcelo er steget med 1, det samme med Barbara. Ake er steget med en enkelt også. Kuchau ikke med 1. Willian med 1. Touré med 1 også. Loftus-Cheek med 5. Han har virkelig også haft det sygeste growth for os. Altså virkelig lige pludselig, så kiggede jeg på en stat. Så var han sådan 71, var sådan... What? Baker med en enkelt, Crockett med 5, Pedro ikke steget, Kennedy med 4 også, han har altså også bare, han har gjort det godt for os, rigtig, rigtig godt faktisk, og han fortjener det også. Her starter med stedet med en enkelt, ikke nogen med Yao Senior, Musunda, som by the way, at ser ud til at være det vildeste kort i Ultimate Team FIFA 17. Det glæder mig til at prøve i hvert fald steget med 3, og Skar steget med en enkelt, Eriksen med en enkelt. Lacazette med en enkelt også. Gabriel Jesus med en enkelt. Benzema med kun 1, og han har spillet så godt, var sådan der, wow. Abraham med 4, Nathan med 3, og det var altså det. Så miljøet, du kan tage et kig på. Loftus-Cheek kommer tilbage fra skader selvfølgelig. Og andet vi kan kigge på, nope. Så lad os bare få simuleret resten af tingene. Hov, der stod lige noget vigtigt, tror jeg faktisk det var. Turneringen spiller offentlig godt. Vi kan i hvert fald se, FC Bayern München vinder Champions League. Ipswich Town vandt FA-Cuppen. Okay. Og Kane blev altså årets spiller i FA-Cuppen. Suarez blev årets spiller i Champions League. Og Målens spiller i Premier League blev Noble for West Ham. Fint. Og vi simulerer bare videre. Boom. Og vi kan altså også lige se en fantastisk afslutning på serien. Vi er altså blevet kåret til årets træner i Premier League for at vinde Premier League-trofæet. Og det vil jeg selv sige... fortjent. Og således er sæsonen altså færdig. Vi er inde i næste sæson allerede nu. Vi kan altså se, at spillerne er tilbage, klar og så videre, og vi skal spille mod Ipswich Town i Community City finalen, fordi de vandt jo FA-Cuppen. Åbenbart. Men ja, det
Det er så det for den her episode her, eller det for den her serie her. Vi afslutter altså med holdet, som vi kan se. Således. Ja, ikke så meget at sige til det. Det var så det for den her serie her, som sagt. Og det er måske en af de bedste serier, nogensinde har lavet. Jeg kan lige så godt sige det. Altså, lige så godt sige det lige frem. Jeg kan ikke huske, måske udover Kongen hjem, som der er tilbage i 2014, men det er der ingen af, der kan huske jo. Hvis du kan, så er det i hvert fald, så du, hvis du kan huske, altså virkelig, hvis du kan huske Kongen hjem i 2014, smid det like, det vil være så konge, hvis du kan huske det. Fordi det æder jo nok til siden, og hvis du kan huske den, så, altså, så er du OG Krause FIFA fan, hvis man kan kalde det. Men ja, udover det, så er det sikkert igen at sige, at tusind tak, hvis man er sammen. Tusind tak til alle jer, der har set med i serien generelt. Tusind tak til alle jer, der har været der lige siden starten, der er kommet ind midt imellem. Stadig er med nu her, så sidst. Det er utroligt, utroligt fedt, og jeg har brugt lang tid på at fortælle jer om det og så videre i sidste episode. Selvfølgelig, jeg vil ikke gå alt for meget dybt med det igen, men jeg vil bare sige tusind tak for den massive støtte, jeg har. FIFA 16 har været måske nok faktisk det bedste år nogensinde. Og derfor håber jeg på, at FIFA 17 kan blive endnu bedre. Som sagt, jeg har så mange fede serier planlagt, så bare rolig. Ikke mindst selvfølgelig en ny karrieremode med nogen, jeg ikke vil sige endnu. Men det bliver fedt. Det bliver med det der financial overtake, som jeg fortalte om, hvor der bliver spyttet en hel masse penge ind i klubben, og vi bare skal bygge det fedeste superhold, vi overhovedet kan. Så glæder jeg til det. Og så går det selvfølgelig ud på 3 sæsoner at vinde Premier League med holdet. Så ja, der var også nogen, der spurgte, om jeg kunne lave igen en karrieremode med Chelsea, eller lave noget Kongerne af CA, eller Kongerne af La Liga, hvor jeg så skulle prøve at vinde La Liga eller CA på en sæson med det, de hold laver. Det kunne jeg også godt finde på. Det bliver måske, når jeg er færdig med den første karrieremode, som jeg har planlagt med. Det hold, jeg ikke vil sige, hvad det er endnu. Så, ja. Yeah. Udover det, så er det altså ikke rigtigt, at tusind tak, ligesom alle sammen. Tusind tak til alle jer, der har set serien. Hvis I er nyt at se den her episode, hvis I er nyt at se hele serien generelt, og hvis I glæder jer utrolig meget, ligesom meget som jeg gør til FIFA 17, så smid et like på den her video her. Det vil være så kongen at se. Og ja, udover det, så er der altså ikke mere at sige, end at det er tusind tak, fordi I har været alle sammen. Endnu en gang tak til alle jer, der har støttet serien. Jeg har lige nogle meget, meget få videoer, jeg vil have ude i løbet af de kommende dage med FIFA 16. Jeg skal have afsluttet Transfer Squad Builder sidste episode, udkommer i weekenden, og det samme med ugens stjerneskud. Og så er vi altså færdige med FIFA 16. Der kommer også en allersidste Foot Draft Challenge, og så kommer der en pack opening, hvor jeg vil fortælle lidt om, hvad der kommer til at ske på kanalen osv. Så ja, det er det, der er planer. Som FIFA 16, der har jeg lige, hvor meget af det så. Udover den her video, så har jeg 4 videoer tilbage i FIFA 16 at lave. Og så kommer FIFA 17 altså, som jeg glæder mig utrolig meget til. Lige så meget, som I vil også gøre. Men ja, igen, for tredje sidste gang. Tusind tak, fordi I alle sammen. Husk selvfølgelig altså at smide et like på den her video, hvis I nød den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses!